SPC-partiet vil gerne lave skolereform om. Vi ønsker, at danske skoleelever får den bedst mulige undervisning. Det kræver, at lærerne kan forberede sig derhjemme, så de kan lave den bedste undervisning for eleverne. Vi synes, at der kan strammes op i den danske økonomi, forstået på den måde, at de nuværende besparelser, der bliver lavet, skal gøres anderledes. Vi vil hellere spare på udlændinge og kontanthjælpsområdet, i stedet for ældre- og ungeområdet. De beslutninger, der bliver træffet, giver ikke rigtig mening ude i den virkelige verden, og vi vil gerne have, at alle skal have det godt. Udlændinge skal der være plads til i vores land, men vi skal huske vores eget danske samfund. Det er ikke fordi, vi ikke vil have dem, men vi prioriterer os selv først. Når de kommer til Danmark, så skal der være nogen til at tage sig af dem og hjælpe dem bedst muligt på vej, så de føler sig velkommen i Danmark. Miljø er noget, vi sætter stor pris på i SPC-partiet. Vi vil have en sund jord og et sundt Danmark. Dyrene skal ikke lide under farlige giftstoffer og gasser. Der skal laves flere cykelstier, så det er sikre at cykle. Danskerne skal lade bilnøglerne og bilen blive derhjemme, så de offentlige transporter og cykling kan komme i brug.